Hej alle fiskevenner og abonnementer. Velkommen tilbage til kanalen, der vi altid deler de bedste tipsene og de mest nøjagtige prognoserne for en vellykket fisketur. Jeg er din ven og fiskeekspert, klar til at dykke ned i ugens vejrmelding og fiskeaktivitet. Denne gang ser vi på perioden fra 15. til 21. september 2025. Denne ugen bliver speciel, venner, med en blanding af ustabilt vejr, faldende vandtemperaturer og en overgang til en spændende ny månefase. Det betyder, at fisken kan være lidt lunefuld, men med de rette strategierne kan vi alligevel finde de store fangstinde. Så, spænd dig fast, for her kommer ugens fuldstændige prognose. Lad os starte med det grundlæggende, nemlig forholdene, som styrer alt under overfladen. Vejret spiller som altid en afgørende rolle for fiskens humør. Denne ugen vil temperaturerne i vort område variere en del, fra kølige 2-3 grader om natten til rundt 15-16 grader på de varmeste dagene tidlig i ugen. September i vores tryk er typisk mild, men vi går nu ind i den kaldere delen af måneden med et gennemsnit på 3-8 dage med regn i regionen. Vær forberedt på, at nættene kan blive ganske kalde med temperaturer ned mod 3-7 grader Celsius. Mandag den 15. september starter med lettere regn i mange områder, og temperaturerne vil ligge mellem 6 og 16 grader på dagen. Vi ser et lavtryk, som bevæger sig fra Skotland mod os, noget som vil føre til en del vind fra sørvest. Et synkende lufttryk kan gøre fisken lidt urolig. Tirsdag den 16. september fortsætter med lettere regn, men også med perioder af delvis skyet vejr. Temperaturen vil holde sig mellem 5 og 15 grader. Onsdag den 17. september giver os en lille pause med mere opklaring, delvis skyet til klart vejr, og temperaturer fra 2 til 16 grader. Det er til og med en lille mulighed for let slud eller snø i de højere strøgne om natten, noget som indikerer, at luften bliver mere stabil. Torsdag den 10. september byder på delvis skyet vejr, men med mulighed for let regn eller duskregn mod kvælden. Temperaturer vil ligge mellem 4 og 15 grader, og også denne dagen kan by på snø i fjeldområdene. Fredag den 19. september kommer med lettere regn og generelt faldende temperaturer ned mod 2-6 grader i deler af landet, og nok engang mulighed for snø i høden om natten. Helgen lørdag den 20. og søndag den 21. september ser skyet ud med lettere til moderat regn, specielt søndag, når et nyt lavtryk fra de britiske øjer nærmer sig. Temperaturen vil der ligge mellem 4 og 13 grader. Lufttrykket vil altså være ganske ustabilt med lavtryksaktivitet, som dominerer store deler af ugen, men med et lille pusterum af højere tryk midt i ugen. Vinden starter med frisk sørvest, og selv om den aftager lidt, kan den øge igen mod helgen. Dette ustabile vejret kan gøre fisken lidt uforudsigbar, men de mildere perioderne og regnbygene kan også lokke frem aktivitet. Når det gælder vandtemperaturen, er vi i en overgangsperiode. I Oslo-området ser vi, at vandtemperaturen i begyndelsen af september ligger rundt 17,3 grader, men den falder til rundt 13,8 grader mod slutningen af måneden. Generelt ligger gennemsnitlig havtemperatur i september mellem 10,3 og 16 grader, noget som klassificeres som kaldt badevand. Dette betyder, at fisken, specielt i de grønnere områdene, vil mærke temperaturskiftet og begynde at trække mod dybere, mere stabile vandlag. Predatory fish, derimod, kan få en sidste stor appetit, før de kaldere månederne sætter ind, så det er noget, de samler kræfter. Lad os se på månefasen for denne ugen. Fuldmånen var den 7. september, og sidste kvarter var den 14. september kl. 12:32. Det betyder, at vi går ind i perioden med minkende måne mod en nymåne, som indtræffer søndag den 21. september kl. 20:54. Mange fiskere mener, at nymåne er en glimrende tid for fiske, da lille lys og ofte stærkere tidevand kan stimulere fiskens jagtinstinkt og aktivitet. Generel fiskeaktivitet i vores tryk i september er præget af høstens indtog. I ferskvand er september en specielt god måned for har, og ørred, abbor og gjedde er fortsat aktive i indsøer og elver. Laksesæsonen er på held i mange elver, og i nogen har den allerede stængt. Men for havfiskere, specielt i de nordlige dele af landet, fortsætter kvejdefisket at være godt, og det er også gode chancer for stor torsk. Sjøretten er også svært aktiv langs kysten og i elvemundingene.
Så, hvilke arter skal vi fokusere på, og hvordan skal vi angribe denne ugen? Her er mine konkrete råd. Sjøret, kystens sølv. Sjøørreten bliver mere og mere aktiv nå som vandtemperaturen falder. Den søger mod elvemundinger og kystnære områder med strøm og skær, gerne da det er blandet bunden med tang og tare, hvor den finder mat og ly. Om morgenen og kvælden, når lyset er dæmpet, er den gerne på grund af for åjage byttefisk. Med regnbygene, som kommer denne ugen, vil elvemundingerne være hotte steder, da det tilføres ferskvand og mat nedover i systemet. På hvad du skal fiske. Jeg anbefaler let spindudstyr eller fluestang. Små slukker, som imiterer brisling eller sild, for eksempel sølv- eller kopperfarvede skeslukker, er effektive. Wobbler i naturlige farver eller til og med knaldrosa for å provocere fungerer også. For fluefiskere er streamere som Reker eller Tobis udmærkede valg. Husk at variere indtrækshastigheden og prøv at fiske dybere, når solen står højt. En liten hemmelighed fra Mike. Prøv også gummifisk, jækket langs bunden i dybere partier nær grunder. Ørret, ferskvandets juvel. I indsøer og elver vil ørreten når forberedt se på vinteren ved å spise se op. Med faldende vandtemperaturer trækker ørreten ofte mod dybere områder i indsøer, specielt langs broddybder, og ved ind- og udløb der er mere oxygen og tilgang på mat. I elvene vil den stå i roligere kulperbaksteiner eller i dybe strømkanter. Regnbygene kan øge vandstanden i elvene, noget som er en trigger for ørret til at bevæge sig. På hvad du skal fiske. Spindfiske med små spinnere eller wobblere er effektivt. Guld- eller kopperfarvede spinnere som vibrax eller møresilda fungerer bra. For fluefiskere er nymfer og streamere suveræne nå. Hvis du foretrækker egenfiske, er mark eller række på let bundmejde eller med dub langs broddybder altid en vinder. Etter en regnskur, prøv at fiske i strømkantene i elvene med en natsvart flue eller en marklyse. Det kan ofte give gode resultater. Gjedde, indsøenes krokodille. Gedda er en predator, som elsker dette vejret. Med faldende temperaturer bliver den ofte mere aggressiv, og den søger mod områder med græs og anden struktur, men også langs dybere kanter og brinker der byttefisken samler se. Den er nå på jagt etter at spise se fuld før vinteren. Den ustabile vejret med vind og regn kan faktisk trigge gedda til at jage aktivt. På hvad du skal fiske. Du trænger lidt grovere spindudstyr, store wobblere, soft plastic som shadjigger eller jerkbaits i livlige farver som rød-hvidt, gul-grøn eller naturlige farver er ypperlige valg. Brug gerne store egen op til 20-25 cm. Død avnfisk, for eksempel sild eller mort, præsenteret på et bundtakkel eller under en stor dub i udkanten af vegetationsbælter eller over dybere hul, kan være utrolig effektivt. Husk altid stål for tom, når du fisker gedde, torsk og sej, havets godbiter. Selvom vi ikke nævner specifikke steder, er det vigtigt at huske, at fiske langs kysten fortsat kan være fantastisk i september. Torsk og sej findes fortsat i mange fjorder og kystnære stryk, specielt rundt vrak, skær og bratte undervandsstrukturer, da det er gode strømforhold og tilgang på matfisk. I de nordlige dele af landet er kvejdefisket fortsat i fuld gang på grunder og vand. På hvad du skal fiske. For torsk og sej anbefales tung pilk eller jigger, gerne i 100-300 gram, afhængig af dybde og strøm. Fisken kan stå dybt, så vertikalfiske er ofte bedst. Naturavn som makrel eller sild fungerer også udmærket på jigger eller som avn på takkel. Hvis du er i områder med kvejde, fortset med store jighoveder og shadjigger eller død avnfisk på en giant baithead. Okay, mine venner, lad os bryde det ned dag for dag for denne spændende fiskeugen. Mandag, 15. september. Lettere regn og et faldende lufttryk. Dette betyder en middels til vanskelig dag for fiske. Fisken kan være urolig på grund af trykfaldet, men mildere luft og regn kan lokke sjøret og til elvemundinger. Prøv aktivt fiske med avn, som kan provocere. Tirsdag, 16. september. Fortsat lettere regn, men med chancer for opklaring. Jeg giver denne dagen en middels vurdering. Trykket stabiliserer se lidt, noget som kan forbedre bettet.
Sjøret og øret kan være aktive, specielt efter en regnbyge. Se efter de lidt dybere kantene. Onsdag 17. september. Delvis skyet med mulighed for let slud i højden om natten og et mere stabilt lufttryk. Dette er en bra fiskedag. Efter regn kan elvene have mere vand, og stabilere tryk er som balsam for fiskens sjæl. Gode forhold for øret og gede. Udnyt midtugen for de store huggene. Torsdag 18. september. Delvis skyet med mulighed for let regn mod kvælden. Mulighed for snø i højden. En middels til bra dag. Før et eventuelt regn og snøfald kan fisken have en kort matfrenesi, specielt rovfisk. Sjøretten i kystnære stryk er et godt tips her. Fredag 19. september. Lettere regn og faldende temperaturer. Jeg må nok give denne dagen en vanskelig vurdering. Køligere vejr og uroligt tryk vil sandsynligvis gøre fisken træ. Fokuser på dybere områder og præsenter agensagte. Ikke give op, men sænk forventningene lidt. Lørdag 20. september. Skyet med lettere regn om natten. Denne dagen er middels. Lidt stabilisering efter kaldfronten. Rovfisken kan begynde at røre på se igen efter den kalde fronten. Kystfiske efter torsk og sej kan være bra. Søndag 21. september. Regnbyger og et nyt lavtryk nærmer se. Dette er nymånedagen. Jeg giver denne dagen en middels til bra vurdering. Nymånen kan stimulere beddet, og regnbygene kan øge vandstanden og aktiviteten i elvene. En flot dag for at afslutte fiskeugen med en fin fangst. Så, mine kære fiskevenner, husk at selv om prognosen giver os en pekkepind, er det altid elementer af uforudsigbarhed i fiske. Men med rigtig forberedelse, udstyr og en god dose tålmodighed, øger chancerne dine betragteligt. Jeg ønsker det alle skidt fiske. Må snøret altid være stramt og fangstene mange. Og husk venner, at dele deres erfaringer i kommentarfeltet. Hvad har dere fået på kroppen i det sidste? Hvilke planer har dere for denne spændende ugen? Del gerne tips og tricks. Og hvis du ikke allerede har gjort det, tryk på like-knappen, abonner på kanalen og slå på varslene, slik at du ikke går glip af fremtidige prognoser og fisketips. Tak for at dere ser på, så snakkes vi ved vandet.